Jamen, det bliver meget spændende. Det bliver en god oplevelse, tror jeg. Hej, jeg hedder Ulrik, og jeg kommer fra Odense og stiller op med en sang, der hedder Elsk mig nat. Den handler om kærlighed ved første blik. Om forelskelsen, når man møder den eneste rigtige. Vi kan godt gøre også godt, du er med fra starten af bas, synes jeg. Det er en sang, jeg selv har skrevet både musik og tekst til. Når jeg skriver musik, så er det typisk, at så får jeg idéerne sådan en gang imellem, og så ender de på små lapper papir, og så ryger de ned i en skuffe, så en gang imellem, så sætter jeg og arbejder færdigt på dem. Altså, musikken, det er jo den faglige udviklingsfundament. Det er sådan, at vores sprog er bygget op omkring musikken, så alle mennesker, de besidder jo en eller anden form for musikalitet. Musik, det betyder rigtig meget for mig. Jeg bruger rigtig meget tid på det. Det er godt nok en hobby, men det er en stor hobby, der fylder meget, og jeg omgiver musik altid.